Nå, det er ikke hver dag, man kan sige, at en skid har luftet en svin. Nogensinde. Tro mig, jeg har glædet mig så meget til at spille der, og jeg ved ikke, det er armbevægelserne. Og for helvede. Vi skal spille det her spil, og det bliver genialt. Primært, så handler det om, man er en ged. Der er ikke så meget andet i det. Du er bare en ged. Det er du også. Men primært, så skal vi, som den her ged, ud på et langfarligt eventyr. Ja, jeg tror, vi vil starte ud med det her. Jeg er professionel gartner. I skal bare lige se her. Jeg tror, jeg finder mig en ny hobby. Jeg tænker sådan lidt, vi skal finde ud af, hvad det er, vi kan få tiden til at gå med det her, og det skal nok være rigtig, rigtig godt. Først og fremmest, så vil jeg gå over den her vej. Saw it coming. Det er sgu musik. Bitch. Oh shit, oh shit. yeah. Come at me, bro! Au! Okay, vi skal lande heroppe i stedet. Det tager jeg næsten godt. Hvad er det for noget? Jamen. Oh shit. Jeg kan ikke. Sådan der. Vi skal op stigen her. De rullende tanker. Oh fuck. Oh, trampolin. Godt holdet. Oh shit. Okay, rull. Tag lige et skridt i gang. Oh shit, au. Jeg ved godt, du er meget excited. Det er trods alt. Oh shit. Au. Freedom! Okay. Jeg vil se, om jeg kan lave perfekt flip. Og sådan. Ja! Vi har herovre. Nej, okay. Godt. Kom nu. Ja. Oh shit. Okay, vi tager stille og roligt. Vi tager bilen her, så kommer vi på eventyr. Så, jeg lufter min bil. Det er ikke hverdag, man kan sige, at det er skidt, har luftet i. Det er ikke hver dag, man kan sige, at en skid har luftet en skid. Så, der går vi. Kom så ind. Så er fucking glas.
skal lukke med lyden. Så går vi. Aftenen. Skid, hvor end du løfter. Der er en gylden ged. Giv mig den gyldne ged. Hey. Oh shit, jeg blev lille. Ja. Musikken lige nu. Jeg burde næsten lave en sang. Jeg burde. Jeg tror bare, jeg skal lade være egentlig. Men hvem kan stoppe mig? Ged kommer på besøg. Jeg er ged. Det kan ingen gøre noget ved. Geden den kommer efter dig. Spreder sine ben kun for dig. Marmelade mellem følge hornene på dens lange pande. Hvem kan gøre noget ved det? Det ved jeg ikke. Geden den flyver som vand. Blæksprut med lange tentakler, tro mig. Ikke kun syn, nej nej. Dens hale er meget lille. Klovene, de er beskidte, fordi den ikke har været i bad i flere måneder. Dens hals er ligesom en giraf, fordi det rimer på giraf. Sådan næsten. Tro det eller lad være. Dette er kun en melodi, som bare ved. Geden den kan flyve ligesom en flagermus. Den er dyster, den er farlig. Den kan lave saltoer i luften. Ikke tror mig. Se her. Saltoer. Denne her sang er meget mærkelig. Tror man at stoppe. Jeg kan gøre noget. Så. Det var alt for den her gang. Håber i hvert fald, I kunne lide den her video. Det var mig en fryd at spille. Jeg håber i hvert fald, at I klikker på like-knappen, som er i en af hjørnerne af skærmen. Hvis I føler for det, må jeg også gerne subscribe til min letter i form af en ekstraordinær exceptionel kanal. Det styrer jeg helt selv. Plus, hvis vi kan lave en, hvis vi vil have, at jeg skal lave en toer. Der er fire fingre. Toer. Af det her gedeagtige spil. Så skriv det til mig eller i kommentaren på videoen, at hey, please, lav en træer. Men ja, det var alt for mig, og jeg vil begynde at danse nu.